Why are there so many steps up your ladder? And why do you push me away? Things have gone wrong and life has been better, and I only have this to say. Mit navn det er Mia, og jeg arbejder her på Lille Vildmosecentret som naturformidler. Jeg beskæftiger mig med rigtig mange ting herude, har forskellige opgaver. Men en af opgaverne det er at køre rundt på de her guideture, hvor vi kører ud i mellemområdet og kigger efter dyrelivet og fuglelivet. Vi skal i dag ud og besøge Lillesø, vi skal ud og besøge Birkesø, og vi skal ud og kigge på de her gamle områder oppe ved Hegnsvej. Det er nogle områder, hvor man førhen har udvundet spagnum. Og vi skal en tur op i Brandvagtstårnet. Så jeg håber, at du vil med. Lad os tage afsted. Jeg står her ved knækket S-svinget på Grønvej. Det er et af de områder, hvor du kan opleve en masse spændende fugle her i Lille Vildmose. Området bag mig her, det kan være omdannet til en stor sø. Det er afhængigt af, hvor meget nedbør der kommer. Området kan også være helt tørlagt, eller som nu, der stadigvæk er en lille smule vand. Langt ude i horisonten, om ved vådområdet, der kan du ane nogle hvide fugle. Det er sølvhejerne. Du kan også være heldig, at der er viber her. Der kan være ænder, der kan være gæs, svaner. Og når nu at området her er fyldt med vand, og der er en masse fugle her på vandet, så kan du også være heldig, at havørnen faktisk slår ned. Havørnen, som er i fremgang i Danmark. Siden 2010, der har havørnen faktisk ynglet her i Lille Vildmose. I og med, der er fremgang i hele landet, så kan man være heldig at se måske 6 havørne på en dag. Og her ved knækket, der kan man altså være heldig, at den måske får øje på en gås, og så slår den ned, og så skal den have noget mad. Jeg står her på Hegnsvej, og bag ved mig, der har vi de vandfyldte gravebaner, hvor man har udvundet spagnum. Tilbage under 1. og 2. verdenskrig, der har man gravet efter spagnum her, og Pindstrup Mosebro har også udvundet spagnum. Efter at vandstanden den er naturlig er blevet hævet herude, så er de her gravebaner altså blevet fyldt med vand og blevet til søer og store vådområder. Og det har tiltrukket en masse fugle herude. Man kan være heldig at se nogle ænder, nogle forskellige gæs, svaner, lappedykker. Man kan også være heldig at se fiskehejren eller sågar den hvide fugl, sølvhejren. Der kan også stå traner herude. Der er nemlig i forbindelse med det her store naturgenopretningsprojekt lavet nogle balker og nogle øer herude, altså nogle tørre områder, hvor at fuglene kan træde op og lige hvile sig, yngle, være i fred og ro. Og i den forbindelse, der har man altså et ønske om at øge fuglebestanden herude. Man har et ønske om at bevare og beskytte de sårbare og de sjældne og særlige fugle her i Lille Vildmose. Udover det, så vil I kunne se, at vi står ved noget siv og noget tagrør, nogle dunhammer. Når man kører en tur langs Hegnsvej her, så skal man altså også holde øje med det. Fordi i tagrørene kan der måske sidde nogle af de små fugle, som sangerne. Det kan være skagemejserne eller pungmejserne. For her om vinteren, der er det sådan, at de spiser frøene på tagrørene. Og om sommeren, så spiser de så insekter i stedet for. Her bag mig med det her vådområde, der er det således, at det danner jo en masse
fødegrundlag for fuglene. Det er fiskehejren, der måske skal stå i vandkanten helt stille og lige pludselig hugger ned med sit næb og fanger en fisk. I området her, Lille Vildmose, er der ikke udsat nogen fisk. De er højst sandsynligt kommet med fuglene. Det er således, når nu fuglene flyver fra et område til et andet område, et vådområde, så er det således, at når nu de lander i en sø, og så kan det være, at der er nogle fiskeæg, der sætter sig i deres fjerdragt. Og når de så flyver over til et nyt vådområde, her i Lille Vildmose for eksempel, jamen så tager de her fiskeæg med sig i fjerdragten. Og så på den måde, så kommer der fisk herude. Og der er blevet vist og undersøgt, om der er nogle fisk herude. Og det er der. Der er hundestejler og en masse af de her små fisk. Og det er altså dem, som fiskehejerne og sølhejerne for eksempel står og prøver at få fat i herude. Derudover så kan man jo være heldig, at her på Heinsvej, at en havørn slår ned. Om bag os, der vil man i horisonten kunne se en masse træer. Det er fordi, at det her vådområde, vi står ved nu, grænser op imod i den nordlige ende, hvor vi har Høstemark Skov. Og oppe i Høstemark Skov, der har vi nogle ørne, der holder til. De yngler der. Og så kan man altså være heldig at se, at de flyver foriserer her i området. Og lige pludselig måske slår ned, får øje på en gås her i vådområdet. You're newly awakened and I flow. Hearts will be broken and thoughts will be stolen in this complexity. Der har du mulighed for at opleve en masse forskellige fuglearter. Lige fra den lille fuglekonge og gæresmutte til de lidt større som tårnfalken, musvågen og til de helt store som ørnene, kongeørnen og havørnen. Vi står nu oppe i Brandvagtstårnet, hvor vi har smuk udsigt ud over hele området. Og her får man altså et indblik i, hvor meget forskellige habitater, altså levesteder, der er for fuglene blandt andet. Ikke kun fuglelivet, men selvfølgelig hele dyrelivet i Lille Vildmose. Men de forskellige habitater, altså de forskellige levesteder, det gør, at der er netop de her forskellige fuglearter, helt fra de helt små, som måske er insekt- og planteædere, og så har vi de store rovfugle, som spiser andre fugle for eksempel. Sydpå, der har vi Tofteskov, og nordpå, der har vi Høstemarkskov. Det er to store naturskove, som der kun er adgang ind til på bestemte tidspunkter af året. Men det gør altså, at der er grobund for dyrelivet, for plantelivet derinde. Og for eksempel, så er der spætterne, sortspætten eller grønspætten, og vi har vepsevågen og duehøen eller den rødrygge tårnskade, som holder til de her naturskove. Så har vi rørskoven herude. Om foråret så ankommer rørhøen, og så flyver den lystigt ud over sivene og kigger ned og holder øje med, om der kommer for eksempel en mus, og så slår den ned og tager fat i sit bytte. Det kan også være tårnfalken, der muser, eller musvågen, der også muser.
Det kan være den blå kærhø, eller måske den røde glinte, der flyver over rørskoven. Men man skal huske ikke kun at kigge op. Man skal kigge ned blandt rørskovene, inden blandt sivene og tagrørene, der gemmer sig også nogle fugle. De lever i skjul derinde. Det kan være rørdrummen, og det kan være vandriksen. Det er to fugle, man ofte hører, men måske ikke så ofte ser. Så man skal kigge rigtig godt efter, når man kører herude og kigger ind blandt sivene. Derudover så skal man altså også holde øje med toppen af sivene. Det kan være, at der er nogle skægmejser eller pungmejser, som spiser af frøene på tagrørene, især her om vinteren. Om sommeren så lever det, de er insekter. Udover de her forskellige habitater og levesteder, så skal der selvfølgelig også være et godt fødegrundlag herude. Og som jeg var lidt inde på, så har vi nogle af de store rovfugle, som for eksempel spiser andre fugle. Så i og med, at Lille Vildmose er underlagt det her med fuglebeskyttelse og habitatbeskyttelse, så gør det altså, at der bliver en masse sjældne planter, sjældne insekter, som er føde for fuglene. Og det kan være nogle af de små fugle, og de små fugle, de kan være føde for de store rovfugle. For at dykke lidt ned i sådan det specielle fugle, vi har her i Lille Vildmose, så er det så unikt, at i 1999, så ynglede kongeørnen for første gang i Danmark. Sidenhen, så er det sådan, at i dag, der har vi to kongeørnepar, der yngler i hver sin skov. Og det er ret unikt, fordi kongeørnen holder kun til i Nordjylland. Så skal man se kongeørnen, så skal man altså til Lille Vildmose, hvor vi har som sagt to par, der yngler. Jeg står nu her ved Lillesøskjulet, og det er et skjul, man kan komme ind og besøge her ved Lille Vildmosecenteret. Her ved skjulet, der kigger man ud over søen og ud over sivene, og man har mulighed for at opleve svanerne og gæstene. Og det er også her, at du kan være heldig at få at høre sangerne synge her, eller det kan være pungmejsen, der sidder i dunhammeren og spiser. Du sidder måske og tænker, hvornår skal jeg tage ud i Lille Vildmose for at opleve fuglene? Det er faktisk ret enkelt. Hver eneste dag om året er en god dag at komme ud for at opleve fuglene herude. Selvfølgelig varierer det i forhold til, om det er forår og vinter. Men er du her om foråret, så er det måske sanglærken, og det er måske viben, der ankommer. Og om efteråret, så er det måske vintertrækket, at du får oplevet i form af de her masser af gæs og svaner, der kommer. Og det kan også være tranerne, der ankommer hertil. Men hver eneste dag om året, der er det altså en god mulighed for at komme herud i Lille Vildmose. Du kan køre på et stort område og opleve en masse fuglearter. Igennem tiden så er der faktisk blevet registreret ca. 260 forskellige fuglearter. Nogle er selvfølgelig forsvundet med tiden, og nogle er uddødet. For eksempel den sorte stork, som har ynglet her i 1970'erne. Den håber man på kommer tilbage igen. Urfuglen har været her. Den er desværre forsvundet helt fra Danmark. Og så er der måske kommet nogle andre fugle hertil. Det er således, at her i Lille Vildmose, der har man mulighed for at besøge nogle forskellige tårne og udsigtspunkter. Man kan komme i skjul, således man kan komme
sådan forholdsvis tæt på fuglene herude. Vi har rovfugletårnet. Der skal man lige gå et lille stykke for at komme ud. Og her kan man altså stå og få oplevet kongeørnen, som yngler inde i Høstemark Skov. Man er heldig, hvis den kommer forbi og sætter sig på en af pælene derude. Det kan også være, at den svæver op i luften sammen med havørnen. Så har vi sydpå noget, der hedder Tofte Sø. Der kan man også køre til og besøge et tårn. Og der er man også i skjul, og der yngler som sagt havørnen og kongeørnen. Her har du også mulighed for at se en masse spændende andre dyr fra Toftesøtårnet. Men hvis vi taler om fuglene, så kan du være heldig at måske at opleve isfuglen, skarv dernede, en masse ænder og en masse småfugle. Så har vi en anden pavillon, man kan komme rigtig i skjul. Det er Birkesø. Nede ved Birkesø, det nyanlagte sø, som i december 2017 blev genoprettet efter at være tørlagt i 250 år. Der er der blevet lavet et fugleskjul med nogle specielle vinduer. Det gør, at du kan kigge ud på fuglene, men fuglene kan ikke få øje på dig. Så du står helt tæt ud mod Birkesø og op kan opleve fuglene ret tæt på. Jeg står her ved Birkesø, for her er næsten altid garanti for at opleve fugle. Der er en god grund til, at Lille Vildmose er et af Danmarks bedste fuglelokationer. Naturfotografer, ornitologer, naturelskere, de kommer fra nær og fjern her til området. Og det gør de, fordi de skal opleve et stykke dansk vild natur. Sydpå har vi Tofte Skov og Mose, og nordpå har vi Høstemark Skov og Mose. Og så er der det midt imellem, det såkaldte mellemområde, som vi også står i lige nu. Det er et offentligt område, og der er 21 kvadratkilometer, man kan boldre sig på. Derfor kan du køre herud og opleve fugleliv, når du har lyst. I forbindelse med genopretningsprojektet, der har man valgt at få de fire søer tilbage igen. Blandt andet Birkesø, vi står ved her nu. I december 2017, der var Birkesø genskabt, som den var for 250 år siden. Den har nemlig været tørlagt, og efter at vandet er kommet i søen igen, så har det tiltrukket en masse fugle. Det er sådan med fugle, at når der kommer et nyt vådområde, så skal de over og se, hvad det er for et sted. Så i starten var der rigtig mange fugle herude, og det er der stadigvæk. Vi har svaner, vi har forskellige ænder. Nogle gange så er vi heldige at få nogle skestorke på besøg. For et par år siden der var vi så heldige, at 250 skestorke valgte at være her ved søen. Vi har et enligt træ her ved søen, hvor der er rigtig mange skarv, der sidder ved. Derfor det her enligt træ har ikke nogen blade på sig. Altså, og nogle gange så kommer havørnen. For uden her ved søen, så har vi tre øer. De er menneskeskabt, de var oprindeligt ikke her. Og dem har man også gjort for ligesom at skabe nogle områder, hvor fuglene kan være i skjul, og samtidig forhåbentlig yngle. En af øerne herude har været besat af flere tusind hættemåger, og hættemågerne, selvom de larmer rigtig meget, så er hættemågen faktisk en vigtig fugl for naturen. Fordi hættemågerne, de lever i store kolonier. Og når nu der så kommer en fjende, måske en rovfugl, en ørn forbi, så flyver de alle sammen op og forsvarer deres ynglesteder.
Det, der så også er med det, det er, at der er nogle af de mindre fugle, sådan noget som lappedykkerne, de har fundet ud af, at de her store mågekolonier, de er rigtig gode at yngle ved, fordi de sammen i store flok flyver op og forsvarer det mod rovfuglene. Så lappedykkerne, de er simpelthen så smarte og har fundet ud af, at det er rigtig godt at yngle tæt på hættemågekolonierne. Der er en masse andet fugleliv herude. Igennem årene så har vi haft besøg af den sorte stork. Den har ynglet helt tilbage i 70'erne. Er her desværre ikke mere. Men vi håber selvfølgelig, at den kommer igen. For nylig kan vi sige, at der har været en sort ibis forbi. Der har været en ørnevåge forbi. Og sidste år var kohajeren og prærietraneren forbi. Det er nogle meget, meget sjældne fugle i Danmark, og fordi området herude i Lille Vildmose byder på en masse forskellige levesteder, så tager de altså og finder frem til området, bliver her måske kun 1 til 2 dage, og så flyver de afsted igen. So many steps up your ladder, and why do you push me away? Things have gone wrong and life has been better, and I only have this to say. You owe me a chance to buy you a diamond ring. I do not care about the value, I don't know what it can bring. Your face is painted on the wall. You're newly awakened and I fall. Hearts will be broken and thoughts will be stolen in this complexity. You're newly awoken and I am... Så kom vi en tur rundt i Lille Vildmose og dykkede ned i fuglenes historie. Så er vi kommet ind på Lille Vildmosecenteret nu, for er du i tvivl om, hvordan fuglene ser ud, eller vil du bare komme lidt tættere på og nærstudere den? Så har du altså mulighed for at komme ind og besøge udstillingen her på centret, hvor vi har en masse udstoppede fugle. Ikke alle fugle, men vi har et stort udvalg. Og der kan du altså komme tæt på, det kan være duehøen, det kan være kongeørnen eller havørnen, eller hvis du er i tvivl om, hvordan en stor hornugle ser ud, eller gæsene. Så herinde på centret, der har du altså mulighed for rigtig at komme tæt på den, og studere den, og så ved du, hvordan de ser ud, når du kører ud i mellemområdet for at kigge efter fugle. Rigtig god tur derude. You owe me a chance to buy you a diamond ring. I do not care about the value. I don't know. You're newly awoken and I've hoped.